Så. Og Lasse, han sitter her. Ja. Det er det. Ja. Hvor præger du? Jamen, det er jo helt ude. Det er sådan en ny leg. Hun synes, det er morsom, Lasse. Så er det jo. Ja. Ja, det er sødt. Det er faktisk, det er min. Det er min, det er det. Ja. Hoved! Den lå lige med en træstamme nu. Det er lidt sjovt. Jeg skal rigtig. Ja, yeah. Så bliver det lidt svært. Ja, jeg synes, jeg kan jo ikke få fat i det, og så har jeg ikke fået nogen rundt. Jo, det har du. Ja. Jeg ved ikke, hvad vi skulle gøre uden dig, Lasse. Så var hun nok aldrig blevet så sammen. Nej, det var ingen af dem, der var. Også Preben, altså helt. Kom du nu. Jamen, vi plejer dig at sige goddag, din trold. Hva?
Da jeg lige forstår sammen, så jeg tager nogen. Ja, han er slem. Gør det ondt?